Se, mine damer og herrer, det var dengang, at Niels Thomsen fra Østervå, han var i stater. Så kom han hjem til Østervå station. Så synes borgerforeningen, det gør lidt fest ud af ham. Så de har leget Jørgen Postorkester til at spille ved togs indkørsel til Østervå Station City. Og de stod 40 mand og spillede. Og toget, det satte fart ned og sagde. Og stod hele Østerå og sagde. Hurra! Hurra! Jeg skal lige have tårer med det. Hurra! Danmarks Radio var også mødt med Erik Vestberg i spidsen. Og de rullede 100 km kabel frem. Og de sagde. Goddag, du. Du kommer fra Toronto. Ja, det skulle være ren masse. Og det går godt over i staten. Yes. Og de er ikke hjemme i 40 år. No. Kan de huske, hvad de havde på dem, da de rejste for 40 år siden? Ja, jeg tror nok, at han er 10 på dem, sagde. Så vil vi gerne fra Danmarks Radio høre, hvad er de med hjemme i dag? Lige øjeblik. 6.65, det er en billig tur.